Jeg er sgu ked af... Hej, hej. Hej. Det er lige noget, vi kan klare det hurtigt. Jeg smutter nu. Ha' det godt. Skal du have en serviet? Nej, jeg læste det. Jeg har lige været til en debat, som er meget sådan, med nogle sådan, politiske modstandere. Der handlede sådan om, hvad vi har sagt, som vi har fortrudt. Eller, altså, det var sådan en bekendende skriftestolsdebat. Det er så mange journalister og måske nok i virkeligheden læsere eller sådan, vælgere ikke er klar over. Det er de fleste af vi politikere, vi har det jo faktisk ret godt med hinanden, sådan, når vi mødes. Ikke? Altså, så meget er det jo også sådan teaterturten, ikke? Altså, Flyttemand Olsen-romantik måske, ikke? Sådan det der med, at man har alle mulige anledninger til at være politisk uenig, men man kan stadig drikke en bajer sammen bagefter, og sådan noget. Hold nu kæft, Maja, ikke? Altså, nogle gange kan hårdt sprogbrug jo også være udtryk for hjertelighed, ikke? Altså sådan noget med, kom herover, din røde djævel, din forbandede socialistkilling, der ved, ikke? Men altså, hvis det ligesom er sagt sådan i en hjertelig terminologi, og med en underliggende sådan sympatisk agenda. Problemet er så bare, når nogle gange sådan navne journalister og har en tendens til sådan, ligesom at tage det ud af kontekst. Jeg kan prøve at give dig et eksempel. Jeg kan huske, at jeg engang sad i sådan et selskab med nogle unge konservative, du ved. Og så sad de og talte sådan, grønt om araber, de skulle sendes hjem, eller et eller andet. Det ved, jeg kan sgu ikke huske, hvad der er. Så sagde jeg simpelthen, hold nu kæft, drenge, altså, tal ordentligt og sådan noget. Araber, de er sgu da gode nok, de er ligesom også konservative, du ved. De tror på Gud og slår deres kone ligesom os, ikke? Altså, slap nu af, ikke? Også så grinede de, ikke? Altså, men enhver der sådan ligesom var til stede, kunne ligesom regne ud, at det var også en kærlig mening, ikke? Og så kan jeg bare huske, flere år efter, da jeg så var gået ind i politik, så pludselig så begyndte der at komme rygter efter med, hvad så der siger, at araber slår deres kone? Er det den officielle politik? Jeg bor hos en ven her, der er lidt mørklødet, vi skal ikke nævne nogen navne, som har stillet sin store gård til rådighed for mig de 24 timer, jeg har været her. Men så kom vi gående her, og så mødte vi nogle gode venner, politiske og andre politikere igen, jeg ved ikke, om nogen er. Og så siger Hansen, ja, jeg er Mads Holgers alibi-perker, fordi du ved, det skulle nødt hedde sig, at Mads Holger var alt for højre rabiat, du ved. Så han har taget sådan en alibi-perker i rygsækken, så folk kan se, at han er favnet, ikke? Du ved, man skal heller ikke blive frelst. Altså, skal der have Dannebrog i baggrunden, altså? Og biler. Jeg er jo bilernes mand. Jeg går ind for... Men du har ikke kørekort? Jo, det har jeg. Har du det? Ja, det har jeg da. Nå, har du haft en bil nogensinde? Ja, det har jeg også. Hvorfor? Jeg kan sgu ikke engang huske, den var blå. Det siger noget. Så har det ikke været en rigtig fed bil, vel? Så samlede vi lige nogle blaffer op, sådan... Min chauffør, han så tre yndige piger stå i vejkanten. Det kunne han ikke stå for. Og de var sådan lidt langhårede, og de havde nogle frø med, de skulle plante der og sådan noget. Jeg tror du egentlig, de var meget søde. Men der var ingen tvivl om, at der var vist lidt lort i pipen der, ikke? Jeg tror lige sådan rent politisk stå lidt til venstre for Uffe Elbæk, så er den ikke helt god. Men søde, ikke det som ender. Og så siger de, vi skal ind og tale for miljøet, så siger jeg, nej, jeg gør, ja, vi er konservative, vi er sådan et af de få borgerlige partier, der også har sådan, jeg foretrækker at kalde det naturen, fordi miljøet, det lyder sgu lidt for langhåret, ikke? Jo. Men naturen, det er der lidt mere B.S. Ingemann over, ikke? Så siger jeg så simpelthen, det er da sjovt, fordi jeg skal ind og tale om biler, fordi jeg vil gerne fjerne registreringsafgiften på biler. Så blev de jo lange i masken. Nu var stemningen ellers lige så god. Og så sagde jeg til dem, det ved jeg faktisk blandt andet af miljø eller naturhensyn. Nå, det kunne de ikke forstå. Og det er sådan noget, som de færreste mennesker er opmærksom på, det er, at vi kører jo de værste gamle lortebiler her til lands. Vores bilpark er cirka 10 år gammel. Og gamle biler, de forurener i mange tilfælde op til 50 gange så meget som nye biler. Så det vil sige, at hvis herre fra Danmark, de fik råd til at købe sig en ny bil, så er det også godt. For naturen. Det var et eksempel, du talte vi om biler. Undskyld, der er ikke tilfældigvis nogen af jer, der har noget ild med. Jeg vil mærke, at man altid får den der bonusinfo. Nej, jeg ryger ikke. Simpelthen nej, kunne have gjort det. Hvor jeg sidder. Det skal se ordentligt ud. Det er en ny jakke, synes jeg. Mamas and Papas going to San Francisco, lignende stemning over hele arrangementet. Måske er det, fordi vejret også er godt. Danmark har brug for det konservative folkeparti. Det sjove er, at næsten uanset hvem du taler med, fra højre til venstre, så har alle sådan lidt en sympati for det konservative folkeparti. Så jeg kan sgu egentlig meget godt lide dem. Jeg er ikke helt enig med dem, men det er fornemt. Jeg tror også, der er noget pædagogisk i det. Altså vores generation, vi er jo opvokset under Poul Schlüter blandt andet, ikke? Altså, det er sgu sørgeligt, at det parti ligger der og ruder rundt på 3-4%. Det kan vi sgu ikke være bekendt. Og derfor har jeg kastet mig ind i det her. Det er jo almindeligt kendt, at de har ikke sådan en tid taget
du har lige godt imod. Jeg vinder den anden kvind til. Altså, og så er jeg min egen. Altså, det tror jeg er det rigtige at gøre. Ja, det gør jeg nok. Det regner jeg selv med, og det er der også mange af de voksne, der rent faktisk regner med.